Godmorgen alle sammen. Det her, det er Vilma. Hende den lille røde hvide der. Og hvis I følger rigtig, rigtig godt med på siden nu her de næste rigtig mange dage, så starter vi i eftermiddag med noget træning af hende her. Det er min egen hund. Hun er 9 måneder gammel, og hun er blevet minus trænet. Og det er jo svært for sådan en som mig overhovedet ikke at træne sin egen hund, og den er 9 måneder gammel. Det er jo et eller andet sted noget mærkeligt noget. Men jeg har faktisk gået og ventet på det her. Fordi hun er jo det, vi kalder for en ung hund. Så der er også nogle andre hunde, der løber dernede. Ikke? Hun er en ung hund, og nu vil jeg gerne vise jer, hvordan I selv kan træne jeres hund, når det er, at den er blevet minustrænet. Og når jeg siger minustrænet, så er det bare fordi, jamen hun er bare, hun er gået en del af vores flok, eller er blevet en del af bare det hele, men hun er ikke blevet trænet. Så det vil sige, jeg vil gerne vise jer, hvordan I selv kan træne. Og det her, det er bare taget sådan en termistisk om morgenen, hvor vi bare lige ude i luften. Nogle hunde her, som egentlig bare står derhenne, ikke? Jeg kan fortsætte med hernede. Så følg med på siden. Vi starter i dag, og der kommer den første video op nu her. Jeg er jo lige kommet hjem fra USA, så jeg er jo i karantæne herhjemme. Men det gør jo ikke noget, vi bor ude på landet, så det er jo så super nemt jo. Men følg med i hende her, den lille Vilma her. Hej skat. Hun skal jo træne de her 6 øvelser, som vi altid laver inde på vores VIP Academy, og som vi altid viser jer, hvordan vi skal gøre. Men jeg går også 3 level ned, det vil sige, eller i dybden med 3 level, på de her videoer, som er de 6 basale øvelser, som vi skal lave. Men i 3 level, det vil sige indlæringen, skal hun jo først lære, det er jo første level, ikke? På alle 6, og så er det jo med stimuli, altså. Der sker en hel masse med nogle andre hunde og med alle mulige andre ting, at man kan kontrollere det i stimuli og styre, at når der egentlig kommer en anden hund, at så skal man jo egentlig også bare lige spørge om lov at være en høflig hund, ikke? Og det sidste, det er state of mind. Det vil sige, det er der, hvor de sukker ud og ligesom, ja, jeg ved godt, hvordan verden ser ud. Ja, jeg har set det der billede før. Hej skat. Jeg har set det der billede før. Det er okay, det er bare en anden hund, jeg behøver ikke at trække og alle de her forskellige ting. Men følg med, nu når I er coronaramte karantæne, ligesom vi er her, så skal jeg bare vise jer, hvordan, eller kan vise jer, vil gerne vise jer, hvordan I kan lave nogle af de her ting. Og så kan I selvfølgelig også, hvis I er utålmodige, så kan I jo gå ind og se det på vores VIP Academy. Der har vi jo masser af videoer derinde, hvor vi går helt i dybden med andre hunde, som er blevet trænet. Som har udfordringer og alle de her ting. Men inden her, det er en hund, der bare overhovedet ikke er blevet trænet. Og det vil jeg gerne vise jer. Så jeg glæder mig til at følge med. Så følg med i eftermiddag. Så kommer der en ny video op om, hvordan vi gør det. Rufus, come on boy. Ja, jo. Altså, han er blevet trænet jo. Han er blevet trænet, siden han var det halvt år, ham her. Han er snart 3,5 år. Så han kan godt finde ud af det. Så vi ses derude.